Det er vores normale skoledag. Og det her, vi dyrker idræt og mega meget sport. Og her har vi matematik. Der har vi vores matematikbøger. Ja. I dans. Her har vi fysik, kemi. Valgfag, og vi har 3 valgfag. Billedkunst, håndværk og design og madkundskab, og det er billedkunst. Mulig håndværk og design. Samme fag, andet lokale. Megaspace. Hun griner, så ved jeg, at det er nogle ballade. 3, 2, 1. Her har vi med. Sådan er det ikke. Så er det klokken 14:35, og så er vi fri. Her i 8. sæt har vi vores pokal. Det er meget smukt. Her laver vi skolearbejde og spiller. Velkommen til biblioteket. Det er her, hvor vi læser de fantastiske bøger og Studerer og arbejder. Fuck, der er lort, jeg gider ikke læse. her er 8. Y's klasse, men de er på tur, så vi kunne ikke finde dem. Step, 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 all of them bar. Step, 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 all of them bar. Step, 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 all of them Barbie pre. I got hella Barbies on me screaming like Marga, I don't know what it means. Her vi spiller fodbold. Step, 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 all of them Barbie. Step, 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 all of them bar. Step, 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 all of them Barbie pre. 3, 2, 1, syg! Her står vi i hallen til idræt. Step, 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 all of them Barbie. Step, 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 all of them Barbie. Step, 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 all of them Barbie pre. I got hella Barbies on me screaming like Marga, I don't know what it means. Syg! Her i kantinen spiser vi frokost og laver business. Ramt. Step, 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 all of them Barbie. På vores skole har vi 3 pauser. En af vores pauser er fra 9:35 til 9:50. Og så har vi en anden pause 11:20 til 12:05. Og så har vi en tredje, der er fra 13:35 til 13:50. Der må vi være hver tirsdag og torsdag. What the fuck? Godmorgen. En stor pause mellem 11:20 og 12:05 må vi gå ned i butikkerne og købe slik, eller hvad end man nu vil købe. I min pause spiller jeg nogle gange fodbold. I min pause kan jeg også godt lide at spille fodbold. Her, Johnny. I just lost my job! Jeg kan godt lide at sidde og kigge på telefonen. Vi har frokostpause, vi skal ned og købe mad i Brugsen. Nu er vi ved Superbrugsen. Når vi kommer ind, så er der bageri, og man kan gå i selveste butik. Så det her det er egentlig meget populært. Billet fra jule til næste. De her hylder er også meget populære. Men Superbrugsen er ikke det eneste supermarked, vi har i Hvalsø. Vi er på vej over til Netto, der ligger på den anden side af stationen. Nu er vi ankommet ind i Netto. Det er der, hvor vi køber mad. De her hylder er også meget populære. Og så er der også mange, der køber drikkevarer som cola og juice og iced tea. Man kan også tage hjem i frikvartererne for morgen.
Her der fylder vi vand, når vi kommer tilbage for at være ude og hente mad. Her spiser nogle af os. Her spiser også nogle. Og selvfølgelig bliver der også spist i vores egen klasselokale. Så er der selvfølgelig også nogen, der har sin egen madpakke med. Her bor jeg. Og det er her, jeg bor. Her er det min have. Det her, det er min hund. Han er lige en bur, fordi at... ja. Det her det er mit værelse. Det her det er min lillesøsters værelse. Det her er mine 2 brødres værelse. Det her er min køkken. Og det her er, hvor vi spiser. Og det her er vores stue. Og jeg har 2 søskende, så der er virkelig rundt hernede. Det her er Valsø by. Det her vi går i skole. Det her de fleste af os bor. Og det er her, I skal hen. Her er Korsgraven. Om vinteren kælker man. Om sommeren holder man Sankt Hans. Som I kan se, så kan man også holde fest herinde. Her har vi tanken, hvor du kan hente dine pakker. Og pizzeriet. Det her er Valsøs berømte tyr. Og der er kirken. Og et spisested. Her er biblioteket. Her er træningslegepladsen. Her kan man blive rigtig stærk. Det her er Valsø biograf, hvor man kan se sjove film. Her er Café Nova. Der er en masse lækker mad. Her har vi gågaden. De fleste butikker er lukket, men det er meget hyggeligt alligevel. Her er Running Bagels. Her kan man få god frokost. Her er vi søen, hvor man kan sidde og nyde udsigten, eller måske også fiske lidt. Det her er det Valsøhallerne, og der er 3 haller, og det er herinde vi går til idræt. Man kan også gå til sport og handle. Det her er genbrugsbutikken, hvor man kan finde en masse gamle genbrugsskatte. Det her det er en af Valsøs mange gamle, flotte bygninger. Som I kan se, er der mange planter derinde. Det her er det togene. Dem kan du altid tage med, hvis det bliver alt for kedeligt her i Valsø. Her får du lov til at se, hvad man kan lave i sin fritid i Valsø. E aí, DJ que da CO, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro? Hoje o fudãozinho nessa madruga promete. Hoje o fudãozinho nessa madruga promete. Hoje o fudãozinho nessa madruga promete. Ej, bare for sjov. Her er Valsø. Det er en knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, kun for ham og mig. Modig og stolt som Christopher Columbus, styrer Hans Peter sin båd. Og fra hans plads i den nymodens skumbus lyder der følgende råd: lad være med at kysse kaptajnen, om så det er aldrig så sundt. Joker. Her er... Se fala que ama, eu tô mentindo, menina. Eu sou artista focada e capacitada em tacar pote nas novinhas. Eu já sofri por amor, mas não sofro mais agora. O tchu pisa lá do corpo do pai, pisa lá do corpo do pai, do pai. Pode ter pitizinho na minha cama,
Joga essa beta na minha direção, piranha. Sabe que é certo tu voltar com as pernas bamba. E no outro dia liga e fala que me